alenetid til at tænke lidt over, jamen, hvad er det egentlig, der fylder mig op? Sådan, så jeg bruger min alenetid til at fylde mit eget batteri op, kan man så sige. Hvor man kan sige, at altså for kvinder i hvert fald meget af det, som mange kvinder bliver fyldt op, det er fx sådan noget som dans. Altså hvis jeg har været ude og danse en hel aften, altså så bliver jeg nærmest euforisk, altså glad. Jeg kan det sådan blive forelsket i livet af bare glæde af, at jeg har brugt min krop, og jeg har danset, og jeg har mærket mig selv. Det er næsten elsker mig selv, vil jeg sige. Ja. Eller det kunne være, at man er mere til naturen, så lange ture, og altså en sanselig gåtur, hvor man mærker solen mod sin hud, eller vinden, der kærtegner ens krop, eller ligge på stranden og elske med solen, eller altså hvad det nu er, det der med, hvor man virkelig går ind og så begynder at fylde sig selv op, sådan, så man er mere, når det er, man så mødes igen. Lige præcis. Og der er det jo også vigtigt, når vi så snakker om lyst, at vi netop går ind og finder ud af, jamen, hvad er det, der fylder mig op? Fordi der vil det jo være forskelligt for os alle sammen, hvad det er. Nu har jeg nævnt to ting. Altså, jeg elsker sol og strand og vand og alt, hvad der er ligesom med natur at gøre, så det vil være en ting for mig, og så dans. Men det kunne også være, det ved jeg godt, spiller dig af. Altså, for mig er det helt klart kvindeselskab. Ja. Jeg elsker så møde. Så du bliver fyldt op? Ja, jeg bliver fyldt op, jeg bare sidder her og snakker med jer og med Katrine. Jeg elsker at være sammen med positive mennesker, jeg elsker kvindeselskab, hvor man har det så sjovt. Altså, jeg griner ekstremt meget i mit liv. Altså, så alt, hvad der er fjollet, sjovt, kreativt, klæder sig ud, gør et eller andet fuldstændig gag-gag. Det synes jeg er fantastisk. Det er jo den ene side af det. Altså det er jo noget, man kan gøre sådan socialt. Men det lader også mig op at være alene og fordybe mig i noget kreativt. Altså sidde og skrive, tegne, gå ind i mit indre univers. Når jeg er hjemme i mit skovhus, så elsker jeg bare at sidde der på terrassen og kigge ud i skoven og kigge på æren. Eller, så det er jo også en, den ene er udadvendt, den anden er indadvendt. Og man kan godt have flere ting, der lader en op. Så det kommer lidt an på, hvem man er. Det er så godt at sætte sig med brainstorm på, men hvad lader mig op? Ikke bare, hvad giver mig energi, for så kunne det også være motion eller andre ting. Ja. Men hvad er det, der lader mig op som kvinde? Altså kønnet her er vigtigt, fordi at hvis vi kigger på det her parforholdsbatteri, så er det, hvad lader mig op som mand og som kvinde. Og der kan I mænd jo også tænke på, jamen handler det om alenetid? Er det at lave et eller andet helt vildt adrenalinsport? Er det ud med kammeraterne, som er noget mere socialt? Det kunne være, at man gik i en eller anden fodboldklub, eller ud bare se på sport, køre på motorcykel, eller være sammen med sine børn, eller det kan være hvad som helst. Men find ud af, hvor føler du dig virkelig mandig? Hvor har du selvtillid, og har det rigtig godt med dig selv? Så jeg vil faktisk opfordre alle, der lytter med her nu, at det er, når I ligesom har slukket for os, eller vi har slukket for jer. Og så satte jeg ned og så lave en liste, og så lave mindst 10 ting på denne her liste, som der kunne være fedt at lave. Nogle gange kan man også gøre det, at man kan kigge tilbage til, hvad var det, jeg lavede som barn? Fordi dengang vi var børn, der lavede vi rigtig mange fede ting. Og så på et eller andet tidspunkt, så stopper vi. Altså, vi stopper med at gynge, for eksempel. Altså, gyngning kan også være fantastisk. Eller hvis man sidder på de der sådan en, hvad hedder sådan en sådan, hvor man kører rundt, hvad hedder det? En karusel. En karusel, ja. Yeah. Altså, Tivoli, det er jo også et stort hit for mig. Altså, yeah. Det er helt højt af Tivoli, altså, jeg elsker fart. Men netop det der med at så lave en liste, og så tænke, hvad er det, der giver mig energi, og hvad er det, der fylder mig op? Og så netop lave listen, og så få gjort nogle ting, måske to eller tre ting hver måned, for at så fylde sig selv op, for netop, og så få mere lyst ind i livet. Ja. Sådan så lyst ikke kun er seksuel lyst, men eller det også er lyst til alt. Ja. Simpelthen. Og det er vigtigt, fordi hvis ikke vi har lyst til vores eget liv, altså føler lyst og energi i vores krop og vores liv, så er det endnu sværere at komme hen til den seksuelle lyst. Der er nogle ting, der skal åbnes op i kroppen, ellers så har vi ligesom lukket det hele af, og så er det svært at åbne for den seksuelle lyst. Så det starter med de små ting. Alt fra, jeg elsker at gå på bare tage i sandet, eller en Nutella-mad, eller whatever, giver nu selv lov til at gøre det. Og man kan sige, at man kunne godt gøre lidt større ting, 2-3 gange om måneden, men sørg for at gøre lidt hver dag. Ja. Altså, og de ting, som du alligevel i forvejen gør, børster tænder, gå på toilettet, hvorfor ikke gøre det til en sansoplevelse? Det er da fantastisk at tisse, og sætte sig på toilettet, når man er ved at tisse i bukserne, og så sige, hvorfor ikke gøre det til noget dejligt? Eller man er i badet og bare står og mærker det varme vand. Altså det er jo noget, du måske gør hver dag, eller i hvert fald flere gange om ugen. Så brug det dog til et eller andet super sansligt nydelse. I stedet for, nu skal jeg lige bada bim, bada bum, hurtigt bade på med lotion, og man gør det sådan enormt hurtigt og praktisk.
Det kunne også være noget helt vildt smukt, du gjorde med dig selv. Vi siger tusind tak til alle jer. Og så vil vi lukke ned. Ja. Tak for i aften. Vi ses på den anden side. Husk at slukke jeres computer og gøre et eller andet dejligt. Enten for jer selv eller sammen. Vi vil gøre det samme. Vi vil gå ud og spise. Vi skal ud og have lækker mad og nyde aftensolen her hen over Christianshavn. Ja.